så er jeg på vej ned i Matthæusgade. Og jeg synes, at det går eklatant bedre end sidste gang, jeg lavede en lille videolog. Jeg er selvfølgelig nødt til at søge kontanthjælp, og der er ikke andre muligheder. Jeg håber virkelig ikke, jeg skal flytte. Jeg har det rigtig dårligt over det. Det er meget, meget stressende. Og det er også meget skamfuldt i øvrigt. Man tør ikke åbne dørene, hvis nogen ringer på. Altså, fordi det er jo forkert, ikke? Jeg har jo ikke betalt. Men det skyldes jo Elisabeth Thornberg Hansen, som åbenbart er untouchable. De var jo faktisk ret søde nede der i Matthæusgade, og samtidig som en lille bonus, så fandt jeg en, jeg tror egentlig den rammesnedker nede ved Vesterbro Torv, men vedkommende havde også virkelig billige nærmest antikke danske bøger. Det er jo min lille passion eller særinteresse, som selvfølgelig ikke er en særinteresse, altså fordi det er den mest gamle lægelitteratur, og i øvrigt en masse flotte plancher, og der ikke har nogen malerier eller plakater eller noget som helst på væggene, så har jeg tænkt mig at købe nogle af de her gamle, utrolig flotte skoleplancher fra biologi, som man havde. Det er sådan med insekter og andre dyr. Forudsat at jeg kan beholde lejligheden. Så giver det sgu ikke mening. Men det kunne være rart med at have noget på væggene, ikke? Hvis det nu er det lykkes alligevel, så må jeg krydse fingre.